Her kan du se tre eksempler på et interface mellem computeren og det program, man samler data op med på sin computer. Og hvis man nu tager en af dem og kobler til computeren, så kan man så koble forskellige sensorer til. Det er selvfølgelig et program, som så skal tilpasses eller installeres på computeren, som så kan kommunikere med den her enhed. Man sætter for eksempel en Go-link, som kommer fra Vernier til sin USB-port på computeren. Så sætter man en sensor ind i Go-link. I det her tilfælde så er det en lysmåler. Og så genkender computeren selv, hvad for en sensor der er. Og så kan man sådan set åbne et program og måle direkte ind på computeren. Og det er så lidt forskelligt fra program til program, hvordan man så lige gør det. Men i de fleste tilfælde så er det at trykke på et symbol på skrivebordet, og så samler den data op og kan vise det, så som man ser på billedet her, for eksempel i en grafisk visning, eller som enkeltværdier, eller i en tabel for eksempel. Det kunne man